Hej venner, velkommen til en ny video, som i dag er torsdag, og jeg har lige fået fri fra arbejde. Nu vil jeg til hjem til København. Jeg har nogle planer fremadrettet. Det er til at vi skal til at gå på efterårsferie, så jeg har ikke decideret efterårsferie. Jeg har lige sådan, eller jo, jeg har efterårsferie, men jeg har også lige nogle dage, hvor at jeg skal være på arbejde her på Ore. Vi har efterårscamp, hvor der kommer en masse unge mennesker, så jeg glæder mig rigtig meget til at skulle ned og undervise unge mennesker, som har valgt at være på efterårskampen. Men nu vil jeg tage hjem til København for at slappe lidt af, inden jeg har en aftale med Amalie senere i aften, tænker jeg. Jeg håber, det bliver til noget. Jeg skal mødes med Amalie i aften, hvor vi skal spise og drikke nogle øl, tror jeg, og nyde hinandens selskab, fordi det har vi ikke gjort i 100 år, så jeg glæder mig ekstremt meget til at komme hjem og slappe af og være sammen med Amalie senere på dagen. Så jeg tænker bare at tage jer med i løbet af videoen, og ja, så ses vi bare, når jeg er i København. Jeg er nu kommet hjem til København og skal ses med Julie nu, så nu er jeg på vej ned, og vi skal have lige en lille frokost sammen. Vi tænker bare, at vi skal have noget salat, og så skal vi bare chille rundt på strædet og hygge, og senere der skal jeg mødes med Amalie, så det viser jeg også senere, men nu tænker jeg bare, at nu vil jeg ned og mødes med Julia og tager jer med. Jeg sidder nu og venter på Julia, hun kommer ned. Jeg tænker, hun kommer ned lige om to. Ja. Jeg glæder mig bare til at få noget at spise. Jeg er hamrende sulten. Har nærmest, jo, jeg fik et stykke franskbrød i går nede på arbejdet på Ore. Og ikke så meget andet, så jeg kan godt mærke, at nu er jeg sulten. Okay, Julie kommer ned, og så det hun ser, det er, at jeg sidder lige med min telefon i gang med at skrive besked, og så er hun bare sådan, skat, jeg har glemt min telefon. Så hun er gået op og hente den igen. Så nu vender jeg bare lige videre de her 2 minutter. Men det gør ikke noget, fordi det er Julie. Okay, status er, at nu er jeg sammen med Julie. Der er du kommet ned, så nu ender jeg sammen med musen igen. Og nu er vi lige inde i, jeg kan ikke engang huske butikkerne, Sarah. Og Julie, hun har købt en skjorte. Nej, ikke købt den nu. Nej, hun skal købe en skjorte. Yeah. Hun har lige prøvet den, så flot. Vi skulle egentlig have spist salat, men vi endte med kylling og spyd fra 7. Det smagte fucking godt. Man skal ikke tage den, man skal ikke blive snydt og tage den med grøntsager, selvom den er god. Yeah. Men man skal tage den med barbecue, den smager bare den er fucking god. Gave. Af gave. Den smager af gave. Kan man ikke sige det? Jeg synes, det lyder sjovt. Det smager af gave. Den smager af gave, altså. Det smager som en gave. Corona. Ej. Men vi kigger lidt videre, og så Julie skal. Hvad skal du egentlig senere? Jeg skal mødes med min studiegruppe og lave noget eksamensprojekt. Og spise pizza og drikke Aperol Spritz. Fuck, hvor lups. Jeg skal mødes med Amalie senere og spise mad og drikke el. Ej, hvor hyggeligt. Vi giver en update senere. Vi går og kigger lige lidt rundt videre. Den har også flot, Mette. I Sarang. Okay, venner. Jeg er på vej ind og skal mødes med Malle nu. Hun sidder inde på en café. Jeg er bare røv langsomt om at komme ind. Så lad os bare komme ind. Jeg skal lige have det her mundbind på for at kunne komme ind. Så det er derfor, man gør det. Så nu mødes jeg med Malle, og så, jeg ved ikke, hvilken gang man hedder det her. Laundromat på Østerbro. Virkelig lækkert. Det er så hyggeligt område i hvert fald. Så vi skal bare lige sidde og hygge og lave noget arbejde, og jeg skal redigere noget video, tror jeg. Eller noget musik i hvert fald, det ved jeg. Malle skal lave noget arbejde og skolearbejde også. Vi sidder bare lige her og hygger, og så opdaterer senere. Ja. Mumme. Lækkert. Nej, det skal du ikke, Malle. Det er løg. Hvad er det? Det er et hår. Det er dit eget hår, Malle. Er du sikker? Ja. Nej, skal
må bare bitch-face. Vi sidder seriøst på en café, som er pisse hyggelig, ikke? Men der er fucking mange børn hen, og de larmer fucking meget. Og jeg siger fucking meget, fordi det pisser mig smart. I kan høre det i baggrunden. Jeg savner ro, når jeg spiser. Det er typisk altid, når mig og Melle, vi faktisk går ud og spiser. Jeg bestiller næsten altid, eller det gør jeg faktisk altid burger, når jeg er sammen med Melle. Burger eller mækken? Sådan generelt er det altid burger. Altid. Jeg tror ikke, vi har prøvet at spise andet sammen bare. Nej, der er bananfluer. Det sker bare ikke. Hello vloggen. Nu er vi lige blevet færdige med at spise mad. Det var ret lækkert i børnelavnen. Tror jeg, vi går hen og finder en eller anden café, vi kan sidde lige sådan i fred og ro. Og så tror jeg, Mikkel, som man sagde, skulle redigere et eller andet, og jeg skal også lave noget på computeren. Så det er bare hygge. Vi er hjemme sådan ved mig i mit område på Østerbro. Så det er dejligt. Nu vender vi bare på Mikkel, så. Nej. Nå, en lille update her fra mig og Melle. Vi har rykket os nu hen på PS Boy. Og fordi at det andet sted var der bare fucking mange børn, der blev ved med alarm. Og jeg var sådan til Melle. Melle, vi rykker os, og det er nu. Men det er også fordi, vi skal have en beer bar nu. Og det kunne vi ikke få derhenne. Vi kunne godt, men det gad vi ikke. Siger vi. Vi kunne ikke få det desværre, så vi bliver nødt til at rykke os. Ja, fuck, det er grimt faktisk. Det er gul. Åh, oh, så har vi fået vores øl. Skål, Mala. Skål. Skål. Cheers. Åh, oh, det er så lækkert. Beer boy. Nå, Mala, fortæl en historie. Nu skal vi køre. Mikkel Villassen. Åh, det var en fed historie. Den var god. Det er nogle mennesker. Det vil jeg gerne. Jamen, min veninde siger også, at jeg skal gøre det. Amanda. Det kunne være så hyggeligt. Ja, det er så sødt. Cheers på 17. Den er faktisk ret stor. Jeg er allerede fuld. Hallo! Ej, det... Jeg bliver nok lige nødt til at lukke, hvis jeg skal have noget strøm, og det senere. Nu har vi lige fået runde 2 øl. Nu kørte vi en Carlsberg, før der fik vi en Classic. And Michael is over here. Han sidder bare og hygger lidt, snakker til mig. Jeg sidder og laver min opgave stadigvæk, men hans computer er... Død på strøm. Ja. Fucking lort. Ja, men det er hyggeligt alligevel med tæpper og varme lampe. Tryk 1-2-3 ned i kommentarfeltet, hvis Amalie hun skal lave en vlog. Vlog i vlogsen. Joke. Du Amalie kan tage en takeover en dag. Ja. Melle har givet lidt en opdatering, og det her lys, ikke, det er det bedste lys ever. Så jeg glæder mig til i morgen, hvor at jeg har en tid ved nails and lashes. Ja. Yeah. Det er så fint, og jeg glæder mig så meget. Så det skal I også med til. Roskilde, tak. Ej, så siger vi lige til ham der, han gav god service. Godt. Jeg er kommet hjem til mig selv. Amalie er kommet hjem til sig selv. Jeg har lige noget at handle lidt efter at have været væk de sidste 3 dage. Og det har været så hyggeligt at sidde sammen med Amalie på PS Bar og den anden café et eller andet, vi var på Østerbro. Så nu er det bare, det har været en fucking hyggelig aften. Men tak fordi I gad at se med. Det her, det var en stille og rolig torsdag sammen med Amalie og Julie også. Så jeg tænker bare, at jeg vil cut af for nu, og næste video, det er så i morgen, hvor det er fredag, hvor at jeg skal nogle andre ting. Men tak fordi I gad at se med. Vi ses i min næste video. Og lige nede.